mand. Ja, jeg skulle bare lige se, om jeg kunne se kuglen. Hov. Hvad så? Det er vildt, når man kan se folk gøre sådan her. Og ikke tager helvede, eller hvad? Ikke tager hættet. Ja. Det er Det er fedt. for sindssygt. Så en før sagde, så trak han sig, så gik jeg ind i rummet, fordi han troede, han var død, ikke? Så skyder han 2 gange, og siger, så trækker der ikke, og siger du ikke, at du er død. Så tænker han, så nok, det er bare. Der var en kommer. Men hvad var dig? Og skød. Jeg vil klæde dig, Benji. 2 kugler. I'm sorry, Benji. Hvad er du? Nå, det er mig. Skal du da ikke sætte noget mod din egen spawn? Hvad skal jeg så tro? Og især ikke, når de er på vej herop. Altså, hvordan skal jeg så tro? Nå, men dit gevær har også fået et nutkill. Jeg tog Benji lige i nåderne. Så har jeg fået hævn. Og var det ham, der skød dig? Ja. Og så siger jeg, at den tager for Morten med hans gevær. Jeg var dum for. Uden bånd. Kom med. Hvor er det vildt? Hvad nu? Igen en, der ikke tager sit health. Jeg gør det, mand. Det er fordi, jeg kan gøre det modsat. Hvorhen, Morten? Højre eller venstre side? De var døde.
Er det ham med den sorte trøje? Ja. Nå, han plejer ellers at tage sin headband herover. Godt skud! Sniger mig lige igennem her. Ja. Ja, godt skud. Det var mand. Det var du undskylde. Min lort, de er kvæstet i morgen, mand. Jeg tror, jeg har 10 store, fede røde mærker. Dum mand. Det er virkelig gas på, jo. Jeg troede, det var HVA-tab. Så kan jeg da ikke få HVA-tab. Godt skud. Jeg var lige på vej rundt om, så fløjede den. Nu er jeg gået forkert igen. Ja. Rammer sgu meget godt dernede fra.